vinder Kong King igen, eller får Alien endelig sin revanche? Find ud af det til vores helt nye, større og vildere live show Tæller Ikke. Showet er premiere den 17. maj, og vi kommer rundt i hele landet. Så skynd dig ind på tellertællerikke.dk og få billetter til et show nær dig. Hallo, det er Kong King, og velkommen til camping, hvor jeg håber, at jeres dag er mindst til fod som min og familien. Den er rigtig, rigtig god. Nu kørt bilen. Jeg skulle have været med der. Wow. Okay, jeg ved ikke helt, hvad det er, jeg skal gå ud på nu. Det ser ud som om, vi skal ud på camping. Er du... Hvad kan vi... Køre en lommelygt. Jeg vil gerne have lommelygten, tak. 100 kroner, det skal vi i hvert fald ikke bruge sådan noget. Okay. Men det, jeg tror, det bliver lidt smule hyggeligt. Fordi der står, at det er svært at overleve mere end én nat. Okay, så det skal vi prøve. Skal vi, kan vi komme med der? Den er fuldt. Okay, vi er med her. Mig og Sharkboy og Nicolassen og Dubstep Sniper Geoplexi Nana Banana. Okay. Vi kører ud i skoven, ikke også? Og ud i skoven, der skal vi spille guitar, fortælle historier og bare hygge os. Kom nu, vi mangler ikke særlig mange. Kom nu her. Er der gider folk ikke med den grå bil, eller? Kom her. Vi mangler 4 herover. Kom her. Vi mangler 4 herover. Vi mangler 3. Vi mangler 3 herover. Vi mangler kun 1. Nu kører bussen. Ikke også? Nu kører bussen. Ja, klar. Kører vi ud i skoven, i den mørke skov. Men målet er at overleve 3 nætter. 3 nætter. Målet er at overleve 3 nætter ude i skoven. Så det er det, vi skal. Og ikke noget, hvad der kommer til at ske. Vi prøver det bare. Velkommen til lejrpladsen. Tak skal jeg. Hvad kan vi her? Vi kan ikke gå derud. Hvad skal vi her? I dag skal dig og dine venner have en super fed dag og udforske den magiske skov. Kan vi tænde bålet? Jeg skulle have købt en lighter, så vi går tæt på bålet. Prøv at finde ud af, hvor tingene er henne, inden det bliver nat. Det er mit telt der. Det er mit telt. Okay? Jeg lukker her. Nej, du må ikke komme ind. Oh my god, Kom King. Hallo. Velkommen til. Nice. Nej, den banantilbane. Der er en lille smule med min stemme lige nu. Jeg ved ikke, om I kan høre det. Enten så er det, fordi jeg er ved at blive syg. Det er en mulighed. Eller også så er det, fordi der er pollen i luften. Der er birketræer. Kom King hader birketræer. Så det er en af de to ting. Så jeg ved ikke helt, hvad det er. Så det kan være, at vi ikke kan råbe så meget, som vi plejer. Hvilket selvfølgelig er ærgerligt. Kan vi gå rundt i skoven nu? Der er nogen derovre. Jeg vil også. Ja, se, vi kan gå rundt der. Okay, så søen er den her vej. Lejen er den her vej. Hulen. Er der en hule? Der er en hule. Hvad er det der? Okay, så det er en brønd. Alle sammen slap af. Det er en brønd. Ikke hop ned i brønden. Okay, er det ved at blive nat nu? Ingen af dem, hvad klokken er. Der er hulen herovre. Jeg tror, det er en god idé at udforske alle de her steder, inden det bliver nat. Der er ingenting herinde, mand. Okay. Vi skal ikke fare vild. Jeg har sådan en idé om, at når det bliver mørkt, så bliver det bare super mørkt. Og så kan vi ikke finde noget som helst. Der er også et hus derovre. Nej. Okay, så alle er samlet her omkring her. Hvem? Er der ikke nogen voksne med? Scary and spooky stories. I know a good story. It's about a little boy. Got lost in the woods. Okay, og så skal de andre fortælle videre på historien, ikke også? Red will be destroyed, so go in blue better. I'm going in red tent. Hvad skal vi dele? De har forskellige farver teltene. Okay, slap af. Vi skal nok klare den. Ikke også? Jeg er slet ikke bange for, at vi nok skal overleve. Ikke også? Der er en, der har taget sin taske med der. Derovre er der et eller andet også. Lad os se det ud. Okay, nu bliver nat. Vi går tilbage igen. Night is approaching. Okay, nu bliver vi mørkt. I know how to survive. Okay, skal vi vide, om man sidder over ved ham her. Han ved, hvordan man overlever ham her. Hvad så nu? Sæt dig ned, slap af og fortæl historier ved bålet. Okay. The boy was lost in the woods. And then he died. End of story. Vi har lavet en god historie nu. Vi har fortalt en god historie nu. Follow me. Nicolas, sig ni ni. Skal vi... Nu er det til gang i bålet. Okay, vi skal følge efter ham. Wait, come back. Hvor skal vi hen? Vi skal overleve 3 nætter. Der er sikkert en eller anden, der er morderen. Ikke også? Hvad for noget? Run. Hvad sker der? Why? Nej. Jeg ved ikke, hvad der sker. Du skal ikke larme herovre. Kom, de finder sig lige herovre. Hvad står der? Der står noget her. Nej. Der står noget her. En familie på 5 gik ud for at gå på lejr. Og så blev det forsvandt. De har fundet 4 af dem. Og de er døde. Den yngste søn er stadig væk. Morderen, Zack Nolan, er blevet fanget. Okay, så er der ikke nogen morder, eller? Lidt i tvivl om, hvad der sker lige nu. Ros? Hvad var det for en ting? Jeg ved det ikke, mand! Jeg ved ikke, hvad det var for en ting. Er det overstået nu? Tilbage til lejren, alle sammen. Vi begynder at regne. Gå ind i... Okay, vi... Ja, luk mig ind! Hvordan, vi lukker her.
Okay, Red Gamer, det er dig og mig ind i det her telt her, ikke også? Det er dig og mig ind i det her telt. Der er ikke nogen voksne i nærheden overhovedet. Det er lidt spændende. Hvad for noget? Okay, du skal ikke lave sådan en smilesmile til mig. Lav også en smilesmile til dig. Er det? Okay, så hun er en lille smule forelsket i mig, ikke også? Jeg vidste det godt, da vi sad i bussen, hun kunne ikke lade være med at snakke om, hvor pænt tøj jeg havde på og sådan noget. Så jeg tror måske, hun vil være kærester, men jeg vil ikke være kærester. Nej, der er en farlig morderløs. Du må tænke på noget andet. Hvad sker der? It's just a bit easy, this game. Hvad for et spil? Okay, jeg skriver, I'm scared. Jeg er bange. Jeg er bange. Hvordan vinder vi? How to survive. Because there's a basket bit. Det ved jeg ikke hvad. Skal vi spille basket? Det får du det der baskettøj på. Men vi kigger ud af vinduet her. Jeg ved ikke helt. Hvad for noget? Der er ikke noget monster her. Okay. Der er ikke noget monster. Så er jeg ikke noget bange for. Okay, hvis der ikke er noget monster, ved du hvad, så har jeg tænkt mig at gøre. Så har jeg tænkt mig at gøre det her. Hvad så? Der er ikke noget monster. Der er ikke noget monster. Jeg er slet ikke bange. He run cause sign. Sign? Hvad for et sign? Hvor mange emotes kan man egentlig lave? Wave? Sådan, vi kan vinke. Vi laver bare emotes nu. He run cause sign. Hvad snakker hun om? Jeg var til de andre. Nej, jeg ved ikke. Or the leader kill him. Det ved jeg ikke, hvad skal jeg sige. Betyder det, at vi har vundet? Vinder vi Red Gamer, hva? Stay with me. Hun er så meget morderen, hende er, ikke? Hov, jeg har mistet liv. Der er kun 6 mand tilbage. Halvdelen er død. Eller væk. Se en dejlig dag, i dag. Åh nej, et af teltene er kollapset. Heldigvis er det deres telt, ikke også? Det er ikke vores telt. Det er deres telt, der går i stykker. Er det? Nej, det er vores telt, er det ikke? Åh, nu ved jeg det ikke. You can't all fit one tent. You need to take shelter. Vi skal ned i hulen i aften. Hvad sker der? Hvor er folk henne? Hvor er folk henne? Jesus Christ, mand. Hvad skete der? Hvad er det der for nogen? Okay, så vi går. Der er nogle voksne herovre. Vi går og snakker med de voksne. Det tror jeg nok. Hvad er det, I laver med den der hjort? Jeg tror, der er en bjørn her i nærheden. Og han er et bjørn dræber alle hjortene, ikke også? Siger du, der er en bjørn her i nærheden? Så skal jeg da ikke være her, mand. Se, vi har mistet en lille smule liv. Hvordan har vi mistet liv? Vi har tænkt os at sætte bjørnefælder op i nat. Pas på, fordi hvis du går ind i dem, ikke også, så bider det ikke også. Så du skal blive hen ved det campingområde. Vi har lige fået at vide, at vi skal gå hen til hulen. Goddammit. Nej. Nej. Kom, vi går herop. Vi går herop. Det er det et super sted at være. Kan vi hoppe op? Kan vi... don't get basket. Hvad er det? Basket, spørger vi et spørgsmål. Basket. Don't get basket, siger hun. Det ved jeg ikke helt. You have to be on tower at end. Okay, vi skal være på tårnet. Okay. Ikke noget problem. Lad os prøve at finde hulen. Der er også det derovre. Kan vi være der måske? Der er ikke noget skilt der på den her vej. What is this? Der er en hammer. Giv mig ham. Vi skal bruge den der hammer, skal vi ikke? Det er et fængsel. Jeg tror lige, fordi musikken stoppede, så var det... Okay, det betyder ikke noget. Det betyder ikke noget. Easy peasy, lad mig skyde. Så hulen er herovre. Skal vi snakke med ham der? Skal vi prøve at snakke med ham der? Se, hvad han er. Han ligner sådan en anden militærmand. Hvem er du? Nej, det er approaching. Okay, vi går ned i hulen. Kom. Vi følger efter Red Gamer. Et eller andet siger mig, at hun ved, hvad vi skal. Vi er ned i hulen. Vi gik derned nu. Det regner alt muligt. Kom nu. Okay. Vi er inde i hulen. Her er skønt. Der er en lampe herinde også. Prøv at se. Dance the night away. Dance the night away. Hej, jeg er fan. Skriver vi tak. Tak, dude. Det er vi glade for. Vi er glade for at møde fans. Hvis vi kan overleve med vores fan, så kunne det være sejt. Nu må hun ikke dø, vel? Hun er vores fan. Vi skal holde vores opgave at holde den i live. Ikke også? Nikolasen, kan vi hukke ud her? Vi kan ikke engang ud. Vi er fanget ind i hulen nu. Og hvor er Red Gamer henne? Hun er her ikke. Er hun? Okay, han er derop. Hvorfor er hun derop? Så vil jeg med også derop. Så skal vi også derop. Så tager den. Vi har glemt kurven med mad. Nej dog. Hvem skal hente den? I skal, en eller anden skal hente den. Okay, hvem skal hente den? I think I forgot some. Okay. Redby, you go. Okay. Jeg siger til Redby, han skal gå. Afsted. Hent den. Get it. Redby, you get it, man. Kom, vi følger. Hvis Red Gamer gør det, så gør vi det også. Redby, du skal gøre det. It's very scary. Jeg skal ikke ud i det der. Nix. Okay, mest. Hvorfor tog jeg skade det? Vi tager skade, når vi... Okay, har han kuren? Han har kuren, ham der. Han har kuren. Kom med kuren. Han er næsten død.
Hvorfor er du næsten død, Nicolicini? Uff. Uff. Er du okay? Jeg er okay. Redbyt, det var dig, der skulle hente den. Nu kan vi spise nogle yummy sandwiches. Dig. Nam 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 nam. Nam nam nam. Dejligt, dejligt, dejligt. Hvad er det, der hænger ud over siden? Hvad er det, der er noget galt med min sandwich? Hvad er det, der hænger ud over siden? Det ligner en alien. Og det er aliens øje, det der. Ej, hvad er det, vi spiser? Ah, hvor klart. Det vil jeg ikke have, det der. Jeg er ikke interesseret i det her mad. Du siger det bare lige. Jeg synes ikke, det er ret, det her mad. Okay, nu er vi alle sammen med det. Okay, og så nu er vi alle sammen op på lampen. What? Der er en, der er blevet forgiftet. En, hvis sandwich er blevet forgiftet. Crap. Hvem er det? Jeg sagde det. Ja, hun sagde det. Åh, det var det, hun mente. Det var det, hun mente med, at der var ikke, vi skulle ikke tage en sandwich. Goddammit. Okay, hvis sandwich er blevet forgiftet, hvordan ved vi det? Er det ham, der står på lampen? Jeg ved det ikke. Bare det ikke er mig. Bare det ikke er mig. Vi har ikke fortjent, at det skal være mig. Jeg overhovedet ikke fortjent. Er det Nana? Nana Banana? Nancy Pants? Goddammit. Det håber jeg ikke. Soldier sandwich har been poisoned. Soldier? Hvem er Soldier? Hvor er han henne? Jamen, jeg tror ikke, det er os, vel? Vi er kun 5 tilbage nu. Vi er kun 5 tilbage nu. Nana, hvad sker der? Du sagde ikke, at jeg skulle tage en sandwich. Du sagde, at jeg ikke skulle hente kurven. Jeg hentede ikke kurven. Du sagde ikke noget om, jeg ikke må tage en sandwich. Hvad sker der? Hun må være lidt mere tydelig i, hvad hun siger. Altså, hvis hun skal komme med god råd, må hun være lidt mere tydelig over for mig. Jeg forstår jo tydeligvis ikke, hvis ikke hun er helt tydelig. Et blad. Hvor kom det fra? Der er ikke nogen træer herinde. Er vi okay, eller? Hvad står der? The cave door is broken. Ja, det kan godt være. Kan vi ikke komme ud nu, eller? Ah, det kan vi godt. Jeg synes, om der er sådan et eller andet bag ved her, ikke også? Kan vi komme herind? Soon. Det kan godt være Red Gamer med. Hun fortæller os, hvad der kommer til at ske. Hvad nu? Hvad skal vi gøre, Rick? Hvorfor står du bare og kigger i væggen? Kig du på mig? Okay, nu går hun herover. Hvad skal vi gøre, Red Gamer? Hvad? Hvad skal vi gøre? Jeg er forvirret. Jeg er mega forvirret. Jeg ved ikke, hvad der sker lige nu. Guys, let's just tell stories. Okay. I know a story about a boy who ate a sandwich, and the sandwich was poisoned. Poisonet. Den var poisonet. Red Gamer, du skal spise din sandwich. Jeg vil lige Red Gamer ikke spise din sandwich. Red, you have to eat sandwich. Hvad sker der, Red? I never will. Du skal spise den! Vi venter kun på, du spiser den, mand! Oh no. Det er Elena. Elena, 77 år gammel. No, vi lader dig. Vi var så gode venner. Oh no, Elena. Nej, som I nok kan se, så er jeg med en ny gruppe nu. En ny gruppe, fordi den anden bokkede. Og nu er vi mistet Elena. Wanted Katarina her. Hun har ofret sig helt sindssygt meget. Hun var ude for at hente kurven. Hun er næsten død. Og der var en anden, der var ude for at hente kurven. Han døde, ikke også? Så Wanted Katarina, hun har ofret sig helt sindssygt meget for gruppen. Men nu har vi mistet Elena. Oh no. Hvad så nu? Jeg ved det ikke. What now? Sagde vi, men ked af det, Smiley. Fordi vi lige har mistet en af vores bedste venner. Hvad for noget? Hvad skete der? Okay, hun er faldet sammen nu. Oh my god. Du er nødt til at finde en anden vej ud. Der er ikke nogen anden vej ud. Alle kan se her, der er ikke nogen anden vej ud. Oh god. Oh no. Jeg fandt det. Okay, altså den her vej. Altså, hvad så nu? Er der en, der har en lommelygt? Jeg ved ikke, hvad for en vi skal tage. Kom den her vej, altså. En eller anden hop lige først. Det kan ikke være det mig. Det kan ikke være meningen af mig. Jeg fandt... Okay, der er en trappe der. Der er også en trappe her. Vi kan ikke gå den der vej. Eller kan vi? Jeg kan ikke komme for... Okay. Ser du der? Jax, hvad sker der? Hold op med det der. Okay, den her vej måske. Okay, vi kurer. Okay, nu er vi hernede. Ja, så langt så godt. Så langt så godt. Se, der var... Den anden var en fælde. Den anden var en fælde. Oh my god. Okay, vi er stadig 4 liv. Kom, vi kan vælge den her måske. Er vi så fanget hernede for evigt nu? Okay, så hulen bliver oversvømmet nu. Jamen, det er jo bare skønt. Jamen, det er jo bare dejligt, ikke også? Kom, vi skal den her vej, altså. Vi skal ikke drukne den her. Vi er for smukke. Vi er for unge og smukke til at drukne her.
Jeg er for ung og smuk til at drukne her. Nu siger det bare lige. Oh god. Oh god. Oh god. Hvor er mine venner henne? Alle mine venner er væk. Alle mine venner er væk. Jax, jeg læste dig tilbage. Jax, der er kun dem givet tilbage nu. Har vi gjort det? Ha! Luk mig ud. Vandet kommer. Vandet kommer. Hvad sker der? Ja, nu gør den det. Nu gør den det. Vi er den eneste, der er tilbage. Kom, Keen er den eneste, der er i live lige nu. Ikke også? Nu siger jeg det bare lige. Alle vennerne er væk. Den her lejretur er blevet til en forfærdelig katastrofe. Ja, det tror jeg nok på, mand. Må jeg komme hjem nu? Monster ser ud som om, det kun angriber om natten. Ja. Det er også fint nok, men jeg vil gerne hjem nu, tak. Jeg er den eneste, der er tilbage. Et redningshold kommer i morgen. Du skal bare overleve en nat til. Der er jo kun mig tilbage. Og se, nu er der alle de der bjørnefælder rundt omkring. Oh my god. Er det monsterspor? Det er monsterspor, det der. Okay. Så Red Gamer, hun gav os et råd til den sidste nat. Det var, vi skal derop. Vi skal være derop, så overlever vi. Jeg ved ikke, om det er rigtigt. Jeg tænker, det er vores eneste chance lige nu. Okay, der er det bag det blå telt. Okay, så vi kan finde det blå telt. Og så kan vi... Okay. Det kan vi sagtens. Så, okay. Hvor mange fede historier kan vi så fortælle nu her omkring lejrebålet? Hvor der kun er kommet Keen tilbage det nu? Hvad? Alle mine venner er væk. Jesus Christ. I'm still alive, stod der på teltvæggens bagerste væg. Lidt uhyggeligt, ikke også? Lidt uhyggeligt. Der er ikke noget der. Jeg har ikke mistet noget liv, du. Vi er super awesome. Der er ikke noget at være bange for. Altså, hvis der er noget, kom Keen og god til, så er det ikke at dø i det her spil her. Så kan vi komme derover. Vi kan godt komme ned til søen her. Ja, nu stopper musikken. Musikken stopper nu. Ah, den kom tilbage. Ah, alle okay. Alle okay. Musikken kom tilbage. Kan vi... Okay. Night is approaching. Jeg tager tilbage til lejen. Tilbage til lejen. Så er det nu. Okay, jeg løber bare ned til det der tårn der, og så kravler bare derop, og så bliver der. Jeg flytter mig ikke noget overhovedet. Okay, så det herover. Vi går den her vej. Dumme monster. Jeg er ikke bange for noget som helst. Hvordan skal jeg finde det i det her mørke? Vi kan ikke gå den her vej. Okay, jeg har tænkt mig at gå ind i teltet igen. Sådan. Her kan der ikke ske noget. Ikke fordi der er blod over det hele. Okay, der er fodspor. Skal vi følge efter de her fodspor? Det er en dårlig idé. Jeg kan ikke komme væk herfra. Vi er fanget her. Ind i teltet. Det er det eneste sted, der er sikkert lige nu. Det begynder at regne. Det er fint nok. Vi er allerede inde i teltet. Regnen er giftig, ikke også? Regnen, den brænder på ens hud. Prøv at sørge, hvis jeg går ud. Så brænder regnen. Nu mister liv. God damn it. Vi er alligevel et perfect game, hvor vi ikke mister noget liv. Nogen, der kan se monsteret. Er der nogen, der kan se monsteret? Luk. Monster kan ikke åbne teltet. Så det kan ikke komme herind. Vel? Så vi er helt sikre, så længe vi bare bliver herinde. Og helt stille. Helt musestille. Monster kan godt lide at være uren. Det kan ikke lide at være tøjmand. Det er sådan monster er det. De kan ikke lide at være tøjmand. Så derfor vinder vi, hvis vi bare er inde i teltet hele tiden. Det er skønt. Det sker okay. Jeg føler mig rimelig sikker her. Det kan da ikke ske noget ved det her. Okay, nu stopper du med at regne. A strange darkness is filling the camp. Get to higher ground. Det kan jeg love dig for, jeg ved lige præcis, hvor der er higher ground. Kan vi det nu? Okay, vi kan godt nu. Oh my god, vi mister vores liv. Okay, jeg kan ikke hoppe derover. Det er stensikkert. Kom, Keen kan ikke hoppe derover. Der er for langt derover, ikke også? Oh god, den stiger mere. Okay, men så er det måske slut nu. Okay, måske alligevel ikke. Måske overlever vi det. Bare der ikke kommer noget monster her. Jeg kan ikke se noget som helst. Det buller af det magt. Hvad skal det? Nej, for det ikke tæller. What? Hvad er det? Why? Så kan du det. Jeg er forvirret. Hvordan skulle jeg overleve det? Måske dræber han kun én, og så hvis man har været flere i live, så kunne man være den, der overlevede. Okay, det synes jeg lidt på snyde, det der. Men ja, okay, så det her, det var camping. Der er et link til nede i beskrivelsen, hvis du tænker at spille. Det er ret sjovt, og der er rigtig mange, der spiller lige nu. Uanset hvad, hvis du kunne lide videoen, så vil du meget gerne vise det. Smid et like på den, og en kommentar nedenunder. Tak for det, som er. Jeg håber, vi ses. I næste video.